Udmugning er et besværligt og tidskrævende arbejde. Når du murer ud med den traditionelle greb, så er det ofte svært at skille møget fra strøelsen. Derfor bliver udmugningen ofte ikke god nok, og meget strømateriale køres unødigt ud på mødding. Den patenterede Gabelmax er verdens første elektriske udmugningsgreb. Den letter dit arbejde i stalden meget. Et lille tryk i grebens håndtag får greben til at vibrere, og møget sorteres nu legende let fra strøelsen. Du kan nu muge din boks i en arbejdsgang og samtidig svare på det dyre strøelse. Efter endt udmugning tilsluttes den medfølgende lader, og efter kort tid er elgreben igen klar til arbejde. Gabelmax egner sig særlig godt til spåner og træpiller. I boksen, på ridebanen og i hallen. Gabelmax betyder færre omkostninger til strøelse, mindre arbejde og mere tid til dig og din hest. Kort sagt, det er bare nemmere. Gabelmax leveres inklusiv lader og en udskiftelig plastgreb.